Jeg hedder Bertel Nygaard. Jeg er lektor i moderne historie. Det politiske liv og det kulturelle liv i 1800-tallet blev præget af, at man levede i skyggen af den engelske industrialisering og arven fra den franske revolution i 1789. Jeg hedder Jakob Ladegaard, og jeg er lektor i litteraturhistorie. Erfaringen af rent faktisk at være til stede i et århundrede, bevæge sig rundt i det, opleve det. Den fornemmelse får man, når man læser 1800-tallets litteratur. Hvordan dufter 1800-tallet? Hvordan lyder det? Hvordan føles det? Alt det får man beskrevet igennem litteraturen. Jeg hedder Anders Fogh Jensen. Jeg er filosof. En af de store erkendelser, som vi tager med fra 1800-tallet til i dag, det er det, at mennesket ikke kan gennemskue sig selv. Hele århundredet er en lang forberedelse af det, at fornuften kun er efter rationalisering. Når man kommer til forestillingen, kan man forvente sig en meget anderledes oplevelse. Det er jo ikke teater, det her, det er et iscenesat foredrag. Den forener et kunstnerisk udtryk med musik og forskellige sceniske effekter, dramatisk iscenesættelse med vidensformidling. Og den giver plads til vidensformidlingen. Den giver plads til, at vi kan tale om det, vi ved noget om, og få publikum til at fordybe sig i det på en helt anden måde, end man er vant til, tror jeg. I.P. Jacobsen, realisme, Freud, Pariserkommunen, kunstigt lys, romantik, Johan Ludvig Heiberg, og store magasiner og gaslys, Schopenhauer, naturalisme, Edgar Allan nihilisme, Poe, naturens skønhed, storbyen, den danske statsbank, sporvogne, gadelamper, gotik, den franske revolution, H.C. Andersen, Nietzsche, Napoleon. Kierkegaard. Man kan forvente at blive klogere på 1800-tallet fra mange forskellige vinkler og få en scenisk oplevelse samtidig med.